Hej. Det er længe siden efterhånden. Hvad er det? Hej. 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 Where the clouds are far behind me.
dig med jer, og fred fra Gud vores far og Herren Jesus Kristus. Jeg giver jer det velkommen. Velkommen til Simon. Velkommen til alle jer andre. Tør det her. Og nu behøver jeg ikke tjekke dem i. Meget mere, fordi heldigvis så lyver de også en gang med. Vi skal begynde med at høre nogle vers, som står i Bibelen, og den har Alexander lovet for det så. Lad os prøve Alexander. Kærligheden er tålmodig. Kærligheden er mild. Den misunder ikke. Kærligheden praler ikke. Spilder sig ikke noget ind. Den gør intet usyndigt. Søger ikke sit eget. Spilder sig ikke op. Bærer ikke mag. Den finder ikke sin glæde i uret. Den glæder sig til sandhed. Den tåler alt. Tror alt. Håber alt. Udholder alt. Så bliver der tro på kærlighed. Disse tre. Det største af dem er kærlighed. Ja, Cecilie, her er Jakob. Her er alle jer, der er mødt op og har taget imod invitationen til at fejre. Det er et betydningsfuldt øjeblik i samfundet. For i dag er en mærkedag i jeres liv. En af dem, I har set frem til. Og en af dem, I kommer til at mindes. Det er den første mærkedag i jeres liv. Det begyndte for eksempel med, at I blev født. Det giver så formodentlig ikke selv huske. Men så er der andre til stede, som kan huske. Så var der jeres første skoledag, eller konfirmation, eller eksamener, eller alle de der andre ting. Måske det med at flytte hjemmefra. Forskellige mærkedage. Og der kommer flere mærkedage i fremtiden. Men i dag er en særlig dag. I vil huske datoen. I vil snakke med hinanden og jeres familie og venner om den her dag i mange år fremover. I kommer sikkert til at have sådan et lille billede stående i stuen, og om 20 år så griner I af måden, der var dengang. I 2012. Jeres bryllup er en begyndelse på et nyt kapitel for jer. Fordi sådan er den med mærkedag. Ikke sådan at forstå, at alt pludselig bliver anderledes. Det ville være mærkeligt, hvis I pludselig vågnede op i morgen og blev forskrækket over, hvem hinanden var. Nej, sådan er det jo ikke. Hverken til det gode eller dårlige er tingene egentlig særlig meget anderledes. For I er dem, I er. Og det er jo også derfor, at I har valgt hinanden. Så det nye består først og fremmest i, at I nu lige om et øjeblik lover hinanden højt og helligt, at I vil have hinanden. Og det løfte giver I til hinanden med Gud og alle de andre som vidner. Og i det løfte giver I jer selv til hinanden med alt det, som I rummer. Alle jeres erfaringer og oplevelser. Alle jeres velsignelser og sorger. Alle jeres gaver og talenter og evner. Alle jeres håb og ønske. Og alt det, I består af. Det lover I nu at give til hinanden. I kærlighed. Og det er nok den bryllupsgave, I skal passe allermest på. Jeg er sikker på, at I får andre gode ting i dag. Men den gave, at I giver hinanden med alt, hvad I rummer, I passer på. For det er en gave, som på samme tid er meget stærk og temmelig skrøbelig. Så må Gud give jer stor visdom og kærlighed til at passe på hinanden og passe på jeres forhold. Nu er der selvfølgelig også ting i den bryllupsgave, som I giver til hinanden, som måske ikke er det, man ønsker sig allermest. Noget af det kender jeg allerede. Sure sokker. Opvasken, der ikke lige blev taget på det rigtige tidspunkt. Perioder med opgaveskrivning eller lange arbejdsdage osv. Alt det, der hører med, det kender I. Og I har opbygget jeres egen verden, hvor I klarer ting på jeres egen måde. Ja, det kan da godt være, at der er nogen, der ryster lidt på hovedet af det, men så lad dem gøre det. I skal gøre tingene på jeres måde. Dyrk jeres indforståelighed, så I gror mere og mere sammen, og måske endda bliver helt indviklet i hinanden, og bliver en styrke for hinanden. For i ægteskabet får I det hele. Det sure, såvel som det søde. Sådan er livet med dem. Men sammen er det meget bedre end hver for sig. Det er derfor, I nu offentligt vil erklære jeres kærlighed til hinanden. Og alle os, som er her, kan høre, at I om et øjeblik gør det ved at svare ja til to spørgsmål, der begynder med, vil du? For ægteskabet kræver nemlig også vilje. Det kræver vilje at elske og ære hinanden trofast, indtil døden skiller jer af. Så bestem jer for at arbejde med, arbejde hårdt, for at få den anden til at lykkes, gøre den anden stærkere. Der er så mange forhold, hvor man bryder hinanden ned.
gør det modsatte, byg hinanden op. Sæt jeres vilje ind på det. Som studerende, så kender du til det der med at være stædig og udholdende, Jacob. Må du bruge den erfaring til at kæmpe for et godt forhold. Og dit arbejdsliv, så ved du, at det er vigtigt at holde ud og holde fokus i det. Og må du bruge den evne til at holde fast i kærligheden. Nu har I kendt hinanden et stykke tid. Det er heldigvis ud over den tid, hvor man først møder hinanden her. I har oplevet mange ting sammen. I er vokset sammen. Og I har for længe siden erkendt, at selvom I ligner hinanden, der er der også nogle forskelle. Men brug det som en styrke, så I kan skifte til at bruge jeres stærke sider. Så lad dagen i dag være en mærkedag, hvor jeres ja til hinanden er et afgørende mærke, I kan kigge tilbage på jeres livshistorie. Lad den ring, I får på fingeren, være et tydeligt mærke, som I kan kigge på og blive mindet om, at I vil det bedste for hinanden. En mærkedag som et bryllup har sit fokus på kærligheden. Og derfor skal jeg som præst selvfølgelig også sige en lille smule om verdens største kærlighedsbrev. Det er ligesom I skriver kærlige beskeder til hinanden, der er Gud givet os Bibelen, hvor der står uendelig meget om kærligheden. Fordi han vil være sikker på, at vi forstår, at han elsker os. Alexander læste et stykke om det nu, fra 1. Korinther 13, og det er nok det mest kendte og elskede vers om kærligheden. Fordi Guds budskab til mennesker først og fremmest handler om kærlighed. Da Bibelen er faktisk stopfuld af kærlighed. Og den er faktisk fuld af mærkedage. Nogle af dem fejrer vi endnu. Bibelen begynder med, at Gud i sin kærlighed skabte det første menneske, formede og dannede det, og gav det det første kærlighedskys, sådan det blev lagt til livet. Og dermed var den første dag, sådan set, i gang til den her verden med en mærkedag. Lige siden da har Gud skabt mennesker i sit billede. Hvert eneste menneske kender Gud, før han danner det. Alle dagene står skrevet i hans bog, før han fældte det sammen i moders liv, står der for eksempel. Derfor er hvert eneste menneske unikt og enestående. Skabt og tænkt. Og sådan et særligt og unikt menneske er du, Cecilie. Og sådan et særligt og unikt menneske er du, Jacob. Og det gælder sådan set for enhver af jer. Og I er elsket, præcis som dem I er. I er mærkevarer. Ikke for hvad I gør, men for hvem I er. Elsket, ligesom alle os andre, fordi I er skabt. Og I ved, at forældre elsker deres børn, uanset hvor hårdt det kan være. Men I er ikke bare elsket af Gud. I er elsket af en masse mennesker. Når I kigger jer rundt i dag, så kan I ikke være i tvivl om, at de er her for jer. Ja, når I kigger rundt, kan det være, at I opdager, at der er mennesker her, der har sat mærker i jeres liv. I jeres hukommelse. I jeres følelsesliv. Gud havde en mærkedag, da han skabte mennesket. Men det gik ikke så lang tid, før mennesket klokkede i det og begik fejl. Og så gik det hele lidt i stykker. Fordi sådan er det med mennesker. Vi er klodset, og vi kommer nogle gange til at begå fejl. Det gør det. Det er let at være morsom på din bekostning. For det gælder også for Cecilie, det gælder for mig, det gælder for enhver af os, at vi begår fejl. Og derfor indså Gud, at der var brug for endnu en mærkedag. Og på sådan en solskinsdag, så er der godt nok lang tid til jul. Men ikke desto mindre er det, der er blevet mærkedagen. At han sendte en søn. Den der søde historie om barnet i krybben. Men grunden til, at han gjorde det, var, at han ville møde os i øjenhøjde og med menneskeord, så at vi kunne forstå, at vi er elskede. At kærligheden stadigvæk er størst. Og at det hele ikke behøver at gå af helvede til. Men måske kan det også gå af helvede til. Så for at understrege tydeligt, at kærligheden handler om liv og død, så kommer der følge også en hel masse andre mærkedage. Påske og pinse osv., dem skal jeg ikke gøre. I dag er måske ikke en mærkedag for hele historien, for hele verden. Men det er en mærkedag for jer. Og på den måde spejler jeres mærkedag sig i hele historien. Og nok også i Guds mærkedag. For både skabelse, jul og påske og pinse og alt det andet handler om kærlighed. Og jeres mærkedag her i dag handler om kærlighed. I kan elske, fordi vi er elsket. I kan elske, fordi Gud har skabt os med evne til at elske. Vi har allerede levet et stykke tid sammen, og i samtaler med jer har lagt mærke til, at I er gode til at lægge mærke til de små ting ved hinanden. Og det er en god gave. Mærk jævnligt efter, hvad det gør, at blive set, hørt, rørt og næstet. Det er dejligt, at I får et varmt blind i øjet, når I fortæller om hinanden. I giver plads til hinandens særheder. I formår at grine sammen, snakke sammen, og det skal man ikke undervise.
Du hørte lige i begyndelsen om nogle af de gode sider ved kærligheden. At den er tålmodig og mild, og at den ikke misunder eller praler. I jeres liv lyder det måske lidt anderledes. Jeg fandt i hvert fald en omskrivning af de vers, vi netop hørte op, som er lidt mere opdateret. Måske lyder det sådan her i jeres liv. Kærligheden giver det sidste stykke af chokoladekagen til den anden. Kærligheden bliver ikke misundelig på den, som vandt spillet. Kærligheden er ikke storsnudet, ikke engang over for den flotteste bil i byen. Kærligheden siger værsgo og mange tak, og ikke stik mig den. Kærligheden har ikke elefanthjerne, når det gælder om at huske på andres fejltagelser. Kærligheden bliver ikke irriteret over nederlag, men bliver glad, hvis kampen er retfærdigt spillet. Kærlighedens batterier rækker længere, end det stærkeste bruger selvbatteri. Kærligheden tror stadig på et menneske, selvom hun er vendt sig bort. Kærligheden håber, selvom der ikke er nogen synlig grund til at håbe. Kærligheden er lige så udholdet som en marsen. Så dag er en mærkedag, der mere end noget andet handler om kærlighed. Så mærk nu ordentligt efter. Vi er højt. Af Gud, af forældre, af familie, af venner. Og så i elsket af hinanden. Og Gud vil sige jer til et langt og lykkeligt liv sammen. Amen. Jeg ser ikke, at din barn er nemlig nu. Det er nu, det er nu. Så lad os gå. Vi begynder med lidt alvorsord, så I ved, at det er vigtigt. Løftet, som I nu er i færd med at give hinanden, er et helligt løfte. Ægteskabet er indstiftet af Gud, for at samfundet kan bestå. Og det er Gud, som i sin visdom sammenfører mand og kvinde. Ægteskabet er helligt. Det er ægtefællernes pligt at elske og ære hinanden. Gennem oprigtighed og sandhed i al jeres væsen skal I søge at vinde og bevare hinandens tillid. Sammen skal I have omsorg for jeres hjem. Sammen skal I dele hjemmets ansvar, og under alle livets omstændigheder stå ved hinandens side. Som mand og hustru, bør I velbesinde, at ægteskabet kræver ubrydeligt troskab af jer begge. Og en sand livsfrygt giver kraft til at opfylde hverdagen. Så for Guds ansigt, og med tilstedeværende som vidner, spørger jeg dig, Jakob Hembo Jakobsen, vil du have så sig det bygget fastmusik, som hos dig står til din ægte. Vil du elske og ære hende, leve i troskab med hende både i medgang og modgang. I hvad lykke Gud den almægtige vil tilskrive jer, som en ægte mand vil leve med sin ægte hustru, indtil døden slutter jer. Ja. Lige så spørger jeg dig, Cecilie Bøgge Christensen. Vil du have Jakob Helbo Jakobsen, som hos dig står til hyldes mand? Ja. Vil du elske og ære ham, leve i troskab med ham både medgang og modgang. I hvad lykke Gud den almægtige vil tilskrive jer, som en ægte hustru vil leve med sin ægte mand, indtil døden slutter jer. Så giv en anden hånd derpå. Efter I har lovet hinanden, at vi leve sammen i det hellige ægteskab, og nu har bekræftet det for Gud og for os, som er her til stede, forkynder jeg som Jesu Kristi tjener, ja, at være rette ægtefolk i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. At Gud er sammenføjet mod den menneske, vi vil elske. Jeg beder om at glæde. Vi skal bede sammen. Herre, nu takker vi dig for den her smukke dag, for det her smukke unge par. Takker dig for kærlighed, for lov at spire, og vi beder dig om, at det må få lov at spire i deres ægteskab. Herre, læg du den kærlighedsgnist, der er mellem dem, og lad den kunne flamme op, og kunne leve og få næring igennem hele deres liv. Lad os bede fader vores sammen. Vor far, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige.
ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er rige og magten og æren i evighed. Må så Herren velsigne jer og bevare jer. Må Herren lade sit ansigt lyse over jer og være jer nådig. Må Herren løfte sit ansigt mod jer og give jer fred. Og Faderen, Sønnen og Helligåndens navn. Amen. Så kommer det skønne tidspunkt, hvor jeg får lov at sige, at man nu pisser på det. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment, I have been blessed. I didn't need for your happiness and for your love. I'll give my last breath. From this moment, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dream. Synge alle sammen. Der står en salme på den ene side, der vi sidder med foran jer. Den skal vi synge sammen. Det bliver også den salme, som Cecilia og Jakob går ud til. Så vi andre, vi rejser os op helt fra begyndelsen og er klar til, at de skal gå ud, og de får lov at sidde lidt endnu. Så vi rejser os op, så får vi lidt mere luft også til. Blev skabt som mand og kvinde af den samme skaberhånd. I fik sang og sol i sinde op til natten samme ånd. Ja tak har I begge sagt til den gave. Sin krop og vær
Skal vi så bare tage? Det er dejligt. Ja.
Det er godt. Ikke mere. Nå, lillebror. Det er så fuld. Det er så fuld.